Vi er nu kommet til step 1, hvor der står, at jeg skal slå masker op. Så jeg har mit garn. Og det første jeg skal gøre, det er at lægge garn til side, før jeg kan slå masker op. Og det gør jeg ved at holde min garn inde i min hånd. Og så tager jeg garnet 2 gange rundt om mine spredte fingre per 10 masker. Så her har jeg 10 masker. 20, 30, 40, 50. Så kan jeg lægge det garn her til side, og så kan jeg slå min første maske op her. Og det gør jeg ved at holde garnet sådan her, folde det en gang over, så den her tråd igennem løkken. Så har jeg lavet en løkke, som jeg kan stramme, og den løkke placerer jeg på min strikpind. Og jeg placerer den sådan, at den garn, som jeg lader til side, er den bagerste tråd, og garnet til min garnnøgle er den fremmerste tråd her. Så har jeg lavet min første maske. Så vil jeg tage min hånd og holde maskerne i min hånd, mens jeg bruger mine fingre til at sprede de her tråde. Så tilter jeg lige hånden sådan her, at jeg kan bruge min højre strikpind til at tage den her tråd og hente den anden tråd og tage den igennem den løkke, der bliver lavet, og stramme til. Man skal ikke stramme for meget, fordi så kan det være svært at strikke bagefter. Men sådan vil jeg slå mine masker op. Så nu har jeg slået 4 masker op, 5, 6, og sådan bliver jeg ved, indtil jeg har det maskeantal, jeg skal bruge. Nu har jeg slået det maskeantal op, som jeg skal bruge. Og jeg har min tråd her, og min garnnøgletråd her. Så nu vil jeg vende mit arbejde den her vej, så jeg kan strikke de her masker over på min højre strikpind. Og man kan se, at det her det er vrangsiden, som kendetegnes ved de her klumper. Retsiden har de her vejer i stedet for. Så det her er vrangsiden. Jeg skal strikke min første pind, og det gør jeg ved at strikke med den tråd fra garnnøglen, og ikke den tråd, jeg havde taget masker. Jeg er nu kommet til step 2, hvor man skal strikke en ribkant, og jeg skal strikke min første pind her. Og den er fra vrangsiden, som jeg lige fortalte. Og jeg skal starte med at strikke en kantmaske. Så min første maske og min sidste maske er kantmasker. De skal altid strikkes på en bestemt måde. Den første maske skal altid tages vrangeløst af med tråden foran arbejde. Så jeg tager min tråd foran arbejde. Så tager jeg min højre strikpind ind i masken, som om den skal strikkes vrang. Så løfter jeg masken af pinden. Så har jeg taget den vrangeløst af. Så tager jeg tråden bag om arbejde igen. Og så strikker jeg rib, ligesom der står, at jeg så skal strikke en vrangmaske. Og så en ret maske. Og så vil jeg blive ved at strikke hver anden ret og vrang. Og det er vigtigt, at man strikker i alle trådene. Og man kan genkende maskerne ved at se, at vrangmasken har det her klump, og retmasken har det her V. Så her har jeg en vrangmaske og en retmaske. Det betyder, at jeg skal strikke en vrangmaske igen. Nu er jeg snart kommet til de sidste masker. Og den sidste maske, det er også en kantmaske, og den skal altid strikkes ret. Så vender jeg mit arbejde. Så skal jeg strikke frem og tilbage i rib over de her masker. Så jeg vil igen starte med, at den første maske tages vrangeløst af med tråden foran arbejde. Så vil jeg strikke, så maskerne viser. Og her kan man se, at det her er en ret maske, det er en vrang, ret, vrang. Så
Så jeg vil sørge for at strikke ret over retmaskerne og vrang over vrangmaskerne. Og sådan vil det blive ved at strikke frem og tilbage. Nu har jeg strikket med en rib, og jeg er kommet, og jeg har målt den. Og den måler det rigtige centimeter. Og min sidste pinde, der var strikket fra vrangsiden, som jeg kan se hernede i bunden på de her vrangmasker. Så nu er jeg igen på retsiden, og skal til at gå videre til næste step. Så det første jeg skal gøre, det er at skifte min rundpind. Jeg har sådan nogle udskiftelige rundpind. Hvis man ikke har det, så bruger man den samme teknik. Man tager blot sin nye pind. Jeg tager lige og skruer den på, men ellers så holder du bare den nye pind i den højre hånd. Og så kan du overføre alle maskerne til den nye pind. Og det gøres enten sådan her, ved at du tager dem vrangt løst af. Hvis du tager dem ret af, så vil masken drejes. Så du skal tage dem vrangløst af, for at sikre, at de ligger på pinden den samme vej, som de gør i forvejen. Det man også kan gøre, det er at strikke dem over. Og det er lidt nemmere nu, når man skal op i pindestørrelse. Nemlig at man strikker alle maskerne over på den nye pind. Det vil jeg gerne gøre. Så jeg vil strikke dem henover på min nye pind. Og imens jeg skal gøre det, så skal jeg gå videre i opskriften, hvor det står, at jeg skal Så jeg vil gå videre i opskriften og strikke, ligesom der står i opskriften. Men jeg vil gøre det på min nye pind. Så den første maske, kantmasken, tager vrangløst af, ligesom tidligere. Jeg strikker en maske ret, en maske vrang og en ret, så jeg har 4 masker på min strikpind. Så jeg har 4 masker på min strikpind. Og så vil jeg placere en maskemarkør. Og de her 4 masker skal altid strikkes rib. Og så vil jeg så strikke, ligesom der står i opskriften, ret. Så mange masker, som der står. Sådan, når jeg strikker så mange masker, som der står, jeg skal lave en indtagning. Og det gør jeg ved at strikke 2 masker ret sammen. Så i stedet for at strikke 1 maske ret, så strikker jeg 2 masker. Så jeg tager min højre strikpind ind i begge de her 2 masker. Og henter tråden og ud, og tager begge maskerne af pinden. Og så er 2 masker blevet til 1 maske. Og så placerer jeg igen en maskemarkør. Og så vil jeg strikke
maskerne ret, vrang, ret, og den sidste maske, kantmasken, skal altid strikkes ret. Sådan. Så vil jeg nu strikke en vrangpind, altså vend mit arbejde og strikke vrang over de her masker. Men de første og sidste 4 masker skal altid strikkes rib, ligesom maskerne viser her. Så den første maske, en vrangmaske, en vrang, ret. Jeg husker lige at skifte en anden pind også. Hvis man nu har en almindelig rundpind, så har man jo allerede alle maskerne over på den nye rundpind. Så vil jeg strikke en vrangpind. De 4 første masker skal stadigvæk strikkes som en kantmaske. Ret. Eller hvad hedder det, i rib her. Indtil min maskemarkør. Og så vil jeg strikke rib. Så vil jeg strikke vrang over de her vrangmasker.